De nye kanaler begynder at tage form på Aarhus Ø. Og Aarhus er godt på vej til at blive en kanalby. Man har netop åbnet kanalen ved Navitas. Havet er løbet ind i åen, og det er jo for afslutningen den første etape af et sammenhængende åforløb eller kanalforløb fra det centrale havnebassin op til lystbådhavnen. Den første del, man lavede, det var jo en del år siden, man lavede et stykke kanal under Nørreportkrydset, ja, som har bare stået som et hul fyldt med vand. Og nu er der blevet åbnet op, så det nu hænger sammen med havnebassinet. Og det er nede ved Navitas by? Det er nede ved Navitas, se, rundt om Navitas. Ja. Så nu vil Navitas ende med at se ud, som om den ligger på en ø. Det er ikke helt sandt, for mellem Navitas og Bestseller, der er det kun et spejlbassin, som skal illudere vand. Og der er ikke kommet vand i endnu, og det bliver kun ca. 15 cm vand, som så også kan være skøjtebane om vinteren og forskellige andre ting. Så det bliver jo spændende at få den der ø-illusion. Så der sker virkelig noget med vand hernede, fordi vandet det kommer til at betyde meget hernede, altså i hele området her er jo ene øer. Det betyder noget. Og nu her i forbindelse med åbningen af den sidste del af åen, sluseprojektet og de ting, og når vi så får åbnet op til lystbådhavnen, så vil det være muligt i princippet at sejle fra lystbådhavnen til Brabrand Sø i kano og kajak. Og det er jo meningen, er det ikke? Det er meningen, ja. Det bliver fantastisk. Ja. Så det er jo spændende, men det kommer desværre lidt i bider. Hvornår er næste etape? Ja, næste etape er jo, det er jo fra Nørreportkrydset op til Lystbådhavnen, og det arbejdes der på, hvordan det tidsmæssigt kan passes ind.